vej. Jeg har et enkelt mål. Pokémoner fanger jeg. Min vilje er af stål. Jeg vil rejse ud i det blå, lede overalt. Og jeg vil træne Pokémon. Det er noget jeg har valgt. Det er jeg og mig. Vi gør livet til en leg. Vi følges alt og kæmper for verdens fred. Det siger sig selv. Det kræver både mod og held. Vi må bare hjælpes ad. Pokémon. Jeg skal fange dem. Godmorgen skat. Tillykke med fødselsdagen. PS. Far og jeg kommer sent hjem. Der er kage i køleskabet. Gid min verden var som de anime-tegnefilm, jeg ser. Konnichiwa. Hello. Hej. Du må undskylde min sprogforvirring. Jeg er blevet oversat til så mange sprog, så nogle gange er det svært at finde rundt i. Sonata-sama. Hvad? Du er jo slet ikke virkelig. Jeg er da virkelig i dit hoved. Jamen, hvad laver du egentlig her? Sonata-sama! Kom mod mig! Du vinder den omgang! For at svare på dit spørgsmål, så har du været ulykkelig længe. Ja, det har jeg vel. Ja, jamen det er jo også. I hvert fald, så er jeg her for at hjælpe dig. Ja, det lyder da dejligt. Bestemt. Hvad var det for? Den knægt lærer det aldrig. Men kom, vi har masser at snakke om. Hvad er Naruto dum, eller hvad? Ja, han er ekstremt dum. Jeg ejede ham engang til at rense min WC ved at sige, at det var en hemmelig S-klasse mission. Men knægt bliver aldrig klogere. Nej. Det var faktisk rart at snakke med dig. Jeg ville ønske, at jeg kunne blive en del af jeres verden. Det kan du ikke sådan der. Jamen, hvad mener du? Kun du kender svaret.
Nu kan jeg måske endelig være lykkelig.